Første deling under kommando af delingsfører og sergeant Daniel Bovalt. Vi vil bemærke, at alle husarer i dag rider i vores flotte og fineste røde galauniform. Det gør vi selvfølgelig i anledning af, at det i dag er Hendes Majestæt Dronningens fødselsdag. Samme dresscode kan man se også gælder for Livgarden, deres samba-korps
Tamburkorpsets historie, den kan føres helt tilbage til år 1658, der hvor den kongelige livgarde blev oprettet. Under kamp fungerede tamburmajorerne som signalfolk, i hvilken funktion de senere gik under betegnelsen reservehornblæsere. Korpsets opgaver i dag er musikledsagelse.